dag er vi i skolen. Altså, jeg har min ven med. Han er også YouTuber. Ja, I må godt lige følge mig på YouTube, hvis det er. Ja. Jeg hedder det her, Tone Pum. Men det... imens... Så... vi er i skole lige nu. Eller, vi er ikke i skole, det hedder mere. I SFO lige nu. Og... ja, vent. Og... ja. Gutter! Her! Hvad hedder det her? Det her, det er Mikkel. Jørgen Krav. Han hedder Jørgen Krav. Og jeg kan godt se mig, jeg åbner mit nye løbhjul op. Det var lige det, der til jul. Og den koster 200.000 kr. Vi er lige kommet ned for en SFO, der hedder SFO 2. Og nu er vi på vej til at hente vores sko. Og vi har... Nej, vi skal bare ind og spise snack. Hos første jade. I går på. Vi skal nemlig... Jeg går ind og henter sko. Mm. Hej. Ja. Vi skal faktisk godt have mere af dem videoer, så ja. Ja, husk like og subscribe. Hej. Vi ses. Hej.